at se overgangens bedste følgeture som sædekonsorter. Sidste år måtte vi jo desværre aflyse en lille smule på grund af covid-19, og selvom vi fik klaret medaljetildelingen ude på pladserne, så manglede vi altså festlighederne og ikke mindst samlingsgrundlaget. Netop på grund af det manglende samlingsgrundlag, så blev årets bedste dressur og springhoppe heller ikke udpeget sidste år, men det har vi heldigvis mulighed for igen. I hallen har vi nu fået samlet årgangens bedste dressurhopper, og de er jo altså allerede sikret en sølvmedalje, men også nu mulighed for måske at opnå det eftertragtede guld. De er selvfølgelig heller ikke opmarseret, og jeg vil præsentere dem for jer i katalog række følge. Så hvis vi lige får nummer 27, har hentet til at starte med, hvad er det B? Derfor med Belushi, vil du også sagt til morfar. Hun er ejer hans rand med Sarsa, og der er det hos Kaj, og det er guldbaksen i ægget. Hun er jo 3 år gammel, og hun er ud af Stensvangs hoppestamme. Mormor er i hele en guldmedalje og årets hoppe tilbage fra 1999, og stammen har givet mange medaljehopper og flere konkurrencehest i både dressur og springning. Det her det er jo en gennemsnitlig og meget velproduceret hoppe med et enormt potentiale. Det kunne meget vel være et godt bud på den kommende VM-vinder. Hun er højstillet med store åbne varmer med god plads til udvikling og muskler, vender utroligt flot i halsen og har langt velformet muskuløs plus. Bevægelsen er taktfast og energiske skridt. Hoppen her er helt imponerende gående i både trav og galop, og nærmest sejler afsted med masser af sving og elasticitet, og samtidig træder hun i jorden med kraftfuld afsæt. Her er virkelig op og bakke, selv i helt langsomt tempo. Og jeg kan nævne, at hoppen her, ja, hun har blandt andet fået en 10-tal forårlinje, hun har fået 10 i trav, 10 i galop, og selvfølgelig en ny medalje. Ja, tillykke. Og man er til at hente guldmedaljen. Ja, det er simpelthen.